Hold kæft, hvor er de søde. Ja, I er simpelthen så nuttige. Ja, I er så nuttige. Ej. Jeg skulle tisse. Var det et lille sko? Det skal der også være plads til. Det er smart og smart samarbejde, ikke? Men så bukker jeg mig ned, så kan de andre bide mig i den anden ende, ikke? Jeg havde altså pænt hår, da vi startede. Ikke? Jeg havde pænt hår, da vi startede. Jeg havde rigtig pænt hår, da vi startede. Ej, det er vældig. Ej, det er vældig. Var der kommet et nyt offer ind i huset? Sådan en lille pæn pige lyder der ikke så hårdt i ørerne? Jo. Det er en lille grønne ven.
sådan nogle fræse nogen.